Så er Skipper og jeg kommet tilbage efter vores gåtur ned i skoven. Og nu skal Skipper være her i huset. Det der går ud på nu, det er sådan set, at vi bare ignorerer hende, og hun får bare lov til at tøffe rundt her. Og snuse og lugte, og fordi der er jo mange dufte her i huset, kan man sige. Så vi lader hende bare tøffe rundt her, og lader som ingenting. Og så når hun hopper op af mig, så gør jeg jo ikke noget. Nej, og nu hopper hun op af mig, og jeg gør ikke noget. Der er en årsag til, at hun er her, vil jeg godt lige sige. Det er jo klart, hunden kommer jo ikke bare fordi for sjov, eller fordi de skal passes. Det er jo fordi, de har nogle udfordringer. En af dem er Skipper, som er en pige, selvom jeg synes, det er drengnavn. Det er jo, at hun hopper op, og hun napper, og hun bider i tøjet, og hun ødelægger rent faktisk hundekurve og tæpper og alt muligt. Hun gør nu, ja. Eksempelvis. Hun kan ikke tage til ro, hun kan ikke ligge. Man kan ikke ligge med hende i sofaen og kæle med hende. Og det vil man jo gerne opnå. Det vil ejeren i hvert fald gerne have. Så er det jo sådan nogle ting, vi skal lave, ikke? Sådan er det. Og nu skal hun jo bare i gang med det. Så det var bare lige det, jeg ville sige. Så nu lader vi som ingenting. Og det betyder altså ikke, at vi går ud som et lys og ikke er der. Det betyder, at vi går rundt. Det betyder... Vi gør bare de ting, vi plejer at gøre. Ikke noget med at stå og holde vejret og sige, og nu lader vi som ingenting, så står vi bare sådan. Nej, det gør vi jo ikke. Nej. Men vi er her bare. Altså. Og det er du også. Ja. Ikke? Så nu vil jeg også sætte dem op på en stol. Så tager Henrik, han kan se, han tager en kop te. Det gør han. Ja, det bliver jo lidt sådan en lidt stille video måske. Og så kan det godt være, at hun hopper op af os, når det er, vi sidder her ved det her højbord. Men igen, vi ignorerer det bare og er ligeglade. Og det, jeg lavede derhenne, det var jo, at det gør jo ikke noget, hun følger med, når det er, man laver en kop kaffe eller en kop te. Men nu prøvede jeg bare lige at vise hende, hvad hun så skulle gøre i stedet for at sætte sig ned, lige så stille og roligt. Jeg lavede to-tre takket, og så startede jeg med at kæle hende. Kæle, det er også en øvelse, hun skal have lært, så man kan sidde og kæle, så det hele ikke handler om godheder. Men rent faktisk anerkendelsen i det, hun gør. Så man ikke hele tiden belønner hunden for at få gået videre. Ikke? Men også, at man anerkender, at hun sætter sig ned og gør det rigtige ting. Så tager hun sikkert en sko. Ja, det gør vi bare sådan her. Jeg går bare lige ud. Stiller dem op. Hvis hun fortsætter med at tage skoene. Så flytter vi skoene væk, enten udenfor, eller op på trappen, altså eller sådan helt væk, så hun ikke har ja, muligheden. Det er jo det, vi gør tit, når vi har valpe. Det er jo det, vi ja, for de kan næsten ikke, de dufter jo også, fordi vi har været ude og gå, ikke? Jeg ved, det hun spiser nu, det er en lille rest for noget, de andre har efterladt. Det er mange rester, kan jeg se herovre. Ja, det er kurven, kan jeg se, rent faktisk, hvis jeg kigger sådan lidt tæt på. Det er, ja, hvis du flytter din arm, skal der er en hund her, der har hygget sig. Ja, det er Honey og Smiler. De har altså ikke spist helt op. Men så får hun jo også et andet billede af en kurv, end at man skal bide kurven. Mm. Her der ligger nogle godbidder. Det er nogle rester fra et kødben. Og så spiser hun det. Mm. Og det er jo et godt alternativ til ikke at bide kurven. Mm. Nå, men det var lige lidt herfra. Men det er sådan her, vi fortsætter med træningen. Og så lader vi hende lige tulle rundt, og lige pludselig så forestiller jeg mig, at hun egentlig bare ligger sig ned og sover, for hun er træt, fordi vi har været ude og gå. Hej hej derude.